Velkommen til Byens Naturskole. Vi er jo udspændt her i Svenstrup, som jo har bier og har haft bier i mange, mange år. Og det lige handler om her, det er sådan lidt med, at Bent han bor på landet, et dejligt sted. Så tænker folk, jamen det, der skal man nok have sådan et sted for at have bier. Og det behøver man ikke, fordi der er lavet forskellige initiativer, blandt andet i København. Der er også en historie om en dreng i New York, der lavede honning op på tagene, fordi foråret starter tidligt, fordi folk har jo plantet deres altaner til og ting og sager. Så sæsonen blev temmelig lang, og det gør det altså også i København, hvor der er mere grønt, end man tror selv, at vi er på jagt efter Parkervej, som jo fælder mange steder, det skal de jo også holde op med i det omfang, de gør. Men jeg synes, at vi skal lige have det med, at man behøver ikke bo på landet for at have bier. Når man ser, hvordan ja. Du har det her, ikke? Mm. Altså, hvor der er skovduer og masser af blomster og hække og bier, og man kan høre en hane, der galer. Du snakker om, at vi havde mange fortrin herude på landet, og det har vi jo også. Ja. Men det sidste nye inden for biavlen, eller de senere år her, det er faktisk bybier. At hvis du har sådan et boligkompleks, så er der typisk et tørloft. Ja. Og op på det der tørloft, der kan du altså godt sætte sådan en kasse bier og åbne den der lille rode der. Og så flyver de ud af roden, og så har du lige pludselig bier, der flyver rundt og samler honning midt i København. Lige præcis. Og det er en rigtig god honning. Jeg har hørt en historie, jeg skal ikke holde mange store foredrag her, men det var en dreng i USA, som ikke tilpassede sig skolen så godt. Det var lidt sådan tilpasningssvær. Og så interesserede sig på mystisk vis. Jeg har ikke læst artiklen endnu, jeg får genfortalt. Men han begyndte op på tagene og holde bier. Og det er jo klart, fordi det er ikke fordi, der er ret mange blomster i New York, men det er der jo via altankasser og terrasser og parker. Så han solgte New Yorker honning. Ja, ja. Det tror jeg, nu har han ikke vant til så mange penge. Jeg tror, han følte sig temmelig rig. Ja. Jeg ved ikke, hvordan det gik ham senere hen, men, nej. Det passer meget godt med den der, du fortalte. Ikke? Ja, man tror faktisk, altså da jeg hørte det i første omgang, det er jo en lang historie, men det startede faktisk med en naturvejleder på Frederiksberg Rådhus. Ja. Som ville afprøve det der, og der var heller ikke så langt over til Zoologisk Have. Nej. Og så sagde de, eller han spurgte, om han måtte sætte nogle biavler op på den terrasse, de havde deroppe, eller nogle bier deroppe, bikasser. Og der var de lidt skeptiske, fordi de ville ikke, de tænkte på, at vores kantine ligger lige derinde. Ja, det går sgu ikke. Det går ikke, nej. Men det viste sig jo ret hurtigt, at der blev samlet en masse honning, og folk, når de så havde frokostpause, de skulle lige ud og kigge til bierne. Nå, og de fik jo også honning med i kantinens sortiment. Så da det rigtigt begyndte at køre, så kom borgmesteren jo og sagde, jamen nu har vi jo virkelig noget, vi kan servere til gæsterne her. Ja. Når der kommer fint besøg, fordi vi har vores egen byhonning heroppe fra tagterrassen. Og så på den måde blev det en succes, men det har også været bredt sig til nogle beskæftigelsesprojekter rundt omkring i København. Ja. Og det viser sig altså, at når jeg tænker København, så tænker jeg nok ligesom dig. Asfalt, stenbro, fliser, bygninger, nogle gange også rigtig grimme bygninger. Meget ofte. Hvor, og forurenet luft og sådan noget. Hvor finder bierne noget, som kan være rent og godt som herude? Ja. Men bierne tager ikke, de går jo ikke og samler støv. Og de tager jo heller ikke, bilos med hjem. Det de tager med hjem, det er jo deres mad. Og dine børn skal du give det bedste, du har. Ja. Så hvis der er noget, som ikke er rent eller forurenet på en eller anden måde, så holder de sig væk fra det, og det de så finder, jamen det er jo linde, alléer, parker, zoologisk have og alle de der og steder. Dem er der jo mange af. Meget mere end man egentlig tror. Ja. Ja. Hvis man begynder at kigge på, det er et spørgsmål, hvordan man kigger på en storby. Nogle kigger på vejnettet, om det er udbygget, og nogle er mere optaget af bygningsstilarter. Og hvis man så kigger som biavler, så hvis man nu kører lidt rundt, så jamen der er jo egentlig mere grønt, end man forestiller sig. Ja, jamen det er der. Så, og det sjove det er så, at den der sæson, som man har i en storby, den er faktisk længere, ja, for den starter tidligt, fordi i folk netop, planter som jo i haverne, der kommer jo vintergækker og så videre. Ja. Og så slutter det faktisk helt hen i august-september, så der skal man være sådan lidt hurtigt til at få indvinteret. Ja, pludselig så ender det med koldt vejr, ikke? Og så kan man gå, så når det ikke at tage sukker til sig. Nej, det er det. Man skal have fodret godt, når man tager deres vinterforår. Det så viser det så til, at man behøver ikke bo på landet for at have bier. Nej. Jeg vil sige tak til Bent, fordi vi fik lov at komme. Ja. Og jeg tænker, at vi måske en anden gang kunne lave noget med lidt slyngning, bare lige for at lave et lille kort. Men det må vi se på. Men tak for i dag. Håber, I fik noget af det. Og håber, vi ses en anden gang. Hej hej. Ja.